skal vi hen? Vi skal ud til sådan en skov, fordi jeg har hørt en legende om, at der er sådan nogle børn, der bliver væk. Så det bliver helt vildt sjovt. Ja, mand. Skørt. Har du filmet det inde? Nej, det var en test. Og husk at filme, så lægger vi det hele på YouTube, ikke? Ja, okay. Det skal jeg få noget. Nej, Andreas er vist filmet. Nej. Nå, ja, han har jo skovallergi. Jamen, det er... Ja, sagde det jo! Kom nu op med dig. Ja, op med dig. Det er det første problem. Vi går bare videre. Ja, kom. Det er altså godt nok gået i lang tid, men jo er det ikke tidspunkt snart travlt. Ja, det ser jeg også. Og nu skal vi løse mysteriet om de forsvundne børn. Det er rigtig spændende. Kom, har du så der? Det er på YouTube. Det er ikke noget med. Jeg kan bare gå. Hvad fanden? Jeg er godt nok sulten. Jeg fik lige i går til aftensmad. Jeg skal lige... Ja, okay. Og jeg fik... Du har bare en nifle. Ja. Jeg fik en lasagne faktisk. Det var egentlig meget godt. Og jeg fik kylling med rigtig brun sov. Den tager 1 sekund. Det lyder godt nok lækkert, men hvor bliver Gustav af? Ja, det... Skal jeg tænke på? Jeg kan lige ud og kigge ud og løbe efter ham. Jeg kan ikke lide, at han er så lang tid. Okay, jeg går den vej, og I tager den. Okay. Gustav. Heller, jeg har fundet et mobilkamera. Ja. Må se. Okay, hvad med, at der er nogen, når jeg så går ud og leder efter ham? Okay, mig og Bua går ud og leder efter ham, okay? Ja, okay. Ja, vi ses. Hey. Ja. I kan lige optage det, hvis vi finder ham, ikke? Okay, jeg går den vej, så tager du den, okay? Det er okay. Så råber, hvis der er noget. Ja. Jeg håber, de finder dem, altså. Det er meget mystisk. Jeg kan ikke sådan, at de skulle se, hvor de vil være henne. Altså. Vent! Hallo, nej, hvor kommer I? Jeg kommer! Det var dejligt at nifle. Og du har bare niflet hele tiden? Jamen det skal jo til. Du ved, det skal alle jo. Nu er jeg så. Så så går vi bare hjem alle sammen. Det bliver godt. Yeah! Nu laver vi vores yndlingsleg. Kapgang. 1, 2, også mad. 2. Du